Nu har I tegnet jeres netværk og skal til at angive dimensioner. Det gør I ude i setup-fanen herude til venstre, hvor I kan se, at under jeres CS-netværk her, Collection System Network, der har I et rødt kryds, og det er fordi, at der er nogle informationer i nogle af tabellerne, der mangler at blive udfyldt. Det kan I se, det mangler I både i Nodes og Pipes and Canals. Så hvis I starter i Nodes, så kan I se her i den øverste del, hvor I har forskellige faner, og den nederste del, hvor I har en tabel, indeholder forskellige information. Det er sådan set den samme information, der er i begge visninger, men bare på forskellige måder. Så hvis I her er på node 4, skriver et 1-tal i dimensionen, og lige går over et andet felt, så kan I se, at der bliver skrevet 1 hernede også. Så det er bare to forskellige måder at se det på. Så her der kan I angive de forskellige parametre, der skal bruges, diameter, bundkode og terrænkode, for alle jeres brønde. I kan se, der er orange felter hernede, og tilsvarende udråbstegn her. Det betyder, at de her felter er krav. Og når I så har udfyldt alle dem, der er krav, så vil det røde kryds, det vil skifte til sådan en grøn markering, ligesom her. Tilsvarende kan I inde i jeres Pipes and Canals se, at I mangler at udfylde diameteren på ledningen, og den kan I så udfylde her. Det, som ikke har et udråbstegn, det er ikke nødvendigt at udfylde, og det kan I bare lade være tomt. Hvis I vil vide, hvilken brønd I arbejder på, så kan I gå tilbage i jeres kort her, og så kan I vælge det her værktøj, Open Layer Editor. Hvis I klikker på den, og så klikker på en ledning, så kan I se her, at nu har den markeret, nu åbner den på link 3. Hvis jeg klikker på den her i stedet for, så er den åbnet link 5. Og så det er en måde at se, at åbne et specielt element. I kan også klikke på en brønd her, for eksempel, og så kan I highlight den ved at klikke herude. Så kan I se, at den bliver blå. Og går I her tilbage, så er den så highlightet her. Og hvis I så klikker på en anden brønd, så kan I se, at nu har I klikket på node 8, for det er det, den står på, men node 7 er stadig highlightet, og den, som er farvet på jeres kort. Så det er også en måde at navigere og se, hvad for nogen man kigger på, men det kan være, at man skal holde tungen lige i munden, om hvad for en man klikker på, og hvad for en der er highlightet, om man klikker på den herude, eller om I vælger den herude. Hvis I vil highlight den, så klikker I på den lille pil herude, og så bliver den også markeret. I kan også highlighte ting inden for kortet, eller selecte ting inden for kortet, og det gør I med de her værktøjer her. I kan clear en selection, og så kan I vælge alt ud fra enten en rektangel, eller ved at klikke på noget. Og så vil I kunne gå ind i jeres, nu har jeg valgt en ledning, gå ind i Pipes and Canals, og se den, der er markeret, det er den her nede, som er markeret lyseblå. Alle dimensioner og størrelser, som I skal angive, dem kan I finde inde i tutorial-dokumentet.